Dette er fortsættelsen af en video lineær regression 1a. I den første video fik jeg fundet en funktion f1 ved at lave lineær regression på et datasæt, og funktionen f1 beskriver antallet af flypassagerer i millioner som funktion af antal år efter 1950. Jeg startede med at kalde min afhængige variabel for y, og nu vil jeg lige skifte navn til f1 af x, fordi at det er jo det, vi har kaldt vores funktion her, regressionsfunktionen. Så vil jeg hoppe over i regneark-applikationen her, og jeg vil gerne lave et plot af datapunkterne sammen med grafen for min funktion f1. Og der skal jeg markere kolonnerne A og B, fordi det er dem, jeg gerne vil plotte mod hinanden. Og så er det meget vigtigt, at man trykker i det lille A, eller ja, det er et stort A, der står her. Og lige holder musetasten nede, venstre musetast af det, og så trækker jeg, så jeg lige får dækket både kolonne A og B. Og så går jeg over i værktøjsafdelingen i det menupunkt, der hedder data, og under menuen hurtig graf. Sådan, så fik vi lige plottet datapunkterne her, hvor x-aksen betegner antal år efter 1950, og y-aksen antallet af passagerer regnet i millioner. Så skal jeg bare have tegnet regressionslinjen op også, altså grafen for f1, og der går jeg over i værktøj og vælger analyser og regression. Punkt nummer 6, regression, og der skal jeg vælge lineær regression. Og den er der. Den findes i to udgaver, og det er ligegyldigt, hvilken en man vælger. Sådan. Så bliver der tegnet linjen, og jeg får ovenikøbet også regneforskriften med her. Den kan jeg flytte rundt på. Sådan. Så det her, det er jo så regneforskriften svarende til f1. Og vi kan se, at grafen for f1, den ligger meget, meget tæt på datapunkterne, som udtryk for, at det er en rigtig god model, der passer godt på data. Det var jo det, vi også kunne se heroppe med forklaringsgraden R i anden. Det er et tal meget tæt på 1. Så vil jeg regne lidt på det. Jeg hopper tilbage her i noteapplikationen, og nu vil jeg gerne lave en prognose for antallet af flypassagerer i år 2000. Og det vil sige, at jeg skal faktisk regne funktionsværdien ud i 50. Fordi år 2000, det er 50 år efter 1950. Jeg indsætter et matematikfelt med Ctrl-M eller Command-M på en Mac. Og så skriver jeg simpelthen f1 af 50 og enter. Og så får jeg regnet ud, at funktionsværdien af 50 i 50 er 17,31 og så videre. Og det vil sige, at ifølge modellen, så var antallet af flypassagerer i år 2000 på 17,3 millioner. Jeg markerer lige matematikfeltet her for at skifte den lille pil ud med et lighedstegn. Jeg højreklikket for at komme frem her til det her. Sådan, så nu har jeg regnet det ud, og så må man lige skrive en konklusion om, at ifølge modellen, så var der altså 17,3 millioner flypassagerer i år 2000. Ja, den sidste beregning, jeg vil lave her, det er en prognose for, hvornår antallet af flypassagerer overstiger 20 millioner. Og det vil sige, at jeg vil løse ligningen f1 af x lige med 20. Fordi 20, det er jo min y-værdi, og x, det er antal år efter 1950, det er det ukendte. Og der skal jeg så indsætte et matematikfelt og løse en ligning. Den finder jeg herover i beregninger og algebra og løs. Og så skriver jeg ligningen f1 af x er lig med 20. Enter. Nå ja, jeg skal huske lige at skrive, at jeg vil løse med hensyn til x. Og så finder jeg løsningen her, at 57 år efter 1950, det vil sige 2007, så vil antallet af flypassagerer overstige 20 millioner, ifølge den her model i hvert fald. Det må man så lige skrive med almindelige sætninger hernede.